Hej og velkommen til Nature Mans. I dag har vi fundet ud af, at der kommer en ny hval i Danmark. En ny hval. En helt ny hval. Og den hval skal vi prøve at fange. Derinde. Inde den. Inde i den der. Den her hval, den har sådan spor. Den spor, det er sådan nogle, den kaster sådan nogle plade, fordi det er en træværl, og man ved ikke, hvad den hedder, så vi skal også finde på det senere. Så med, kom så. Det gode er, at den her hval, den holder sig tæt til bøgetræer, så man skal kigge bag bøgetræerne. Det kan være, der er en hval. Det var der ikke. Det kan være, der er en hval herovre. Det holder det her. Ja, det er ikke en hval. Her har vi et sort blad. Den er blevet sort. Se. Her har vi den sorte blad. Sort. Den er meget giftig. For den har været helt op i vandet, mand. Så den kommer ud. Så den bliver sort. Så vi skal vide, fordi den kommer det. Så vi lader videre den vej. Jeg har taget beskyttning med, for du ved aldrig, hvor farlig den hval er. Så jeg tager den her med. Det er godt. Det kan skyde hval. Ja. Løb for helvede. Hvor er den her? Jeg har fundet surt. For helvede, mand. Den hval var ikke derinde. Den er den anden vej. Den er derude. Den er derude. Det er den vej. Hvad? Jeg siger, det er den vej derovre. Den der vej. Hallo. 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 Hallo dig i den røde, i den hvide og blå. Den kom lige her. Jeg kunne ikke gøre noget. Det kom med Mathisse, mand. Hvorfor du ikke kommet og følge efter, hva? Når vi går ind i træet, hva? Hvorfor du ikke kommet? Hvis der kommer Mathisse, mand, vi dør altså. Det er bare en normal blad. Hå? Det er bare en helt normal blad. Den er fin. Det er bare det. Hvorfor sådan en? Der er den hval! Hvalet der! Jeg kan se hvalet! Ah! Det er hvalet! Hvem skal have Oliver, det tror jeg. Oliver. Oliver hval. Oliver hval. På den her. Den nye hval. Oliver hval. Her kameramand, er den hval eller Oliver? Okay. Kan du sige det? Jeg tror det er hval. Jeg tror det er hval. Det er hval! Han siger selv det er hval. Er det hval? Det er hval! Det er da hval! Det er hval! Det er ikke Oliver! Den kommer mod os! Vi skal nødt til at løbe. Den hval er meget giftig. Den er meget, meget giftig. Ikke græd, ikke græd. Du må ikke græd. Bare rulle. Det er hvad? Det er fordi, prøv at kigge, der huller. Den har tisset ned i huller. Det er hvalet, Tis. Kan du se det? Den er vældig flot. Tænk, at jeg skulle se det med egne øjne. Skal vi tisse noget af den? Nå, men vi stiller tilbage til studiet, fordi vi har fundet en ny hval i dansk farvand. Er det hval eller Oliver? Jeg er farlig. Er det hval eller Oliver? Eller Oliver? Er det en hval eller Oliver? Fortæl mig! Fortæl mig! Fortæl mig det! Så har vi fandt ud af, at det var en hval. Og vi vil gerne sige tak, for det vil man være med. Og fordi vi har fundet en ny hval. Der er ikke... Der... Så rejs dig dog op, dit menneske! Ja! Anders Sene, hallo! Stod min hoved på den. Den er det. Sådan! Kræfter, man skyder dig, mand. Så vi sidder om til studiet igen. Tak for nu. Og han er en rigtig god dag, ikke?